Hej og velkommen til juleballer op, sæson 2, episode 15. Og nu skal vi åbne julekalender, og David han er med på Skype, og jeg sidder og spiller Hero Zero, og min mikrofon står lige der, og ja, og nu skal vi i gang. Og Pjuske og Bent, de sidder og spiser, og Pjuske, og han er grå, og Bent, han er brun, og sort, og orange, og hvid. Og nu åbner vi... Køb ikke julekalender. Jeg går lige herop, og så åbner vi den nu. Det her bliver den hurtigste juleballerovæbber. Og nu, hvor den første? 22. tror jeg nok, det er det. Ja, det er det. Den er lige her. Så lad os få åbnet den. Hvad får vi? For fucking... Den der mistelting. Mistelting. Og nu skal vi åbne fucking julekalender, den anden chokolade julekalender. Og vi skynder os lidt i dag, fordi der er ingen, der gider at se på mig, vel? Nej. Den er 22. her, det er den 22. i dag. Og hvis I ikke vidste det, så må I bare lade være med at håle. Det er den 15. oktober i dag, ikke? Vi lyver faktisk om julekalenderen. Det er overhovedet ikke jul. Det er derfor, det ikke sneer. Det er faktisk oktober lige nu. Undskyld, fordi jeg er løjet. Men det var jeg nødt til. Fordi jeg kunne ikke lave alle de videoer i december. Nils is coming to town. Og jeg spiller Saints Row. ID. Ivy. Throw some more bad bitches in a flow. Throw some more. Det var alt for den her video, og Ben sidder der, han er svin, han er dum. Oh yeah, det var alt. Farvel!